sige det 7 nu. Ja, ja, ja. Der er masser af tid, Skanderborg. Faktisk så vil vi nu gøre noget, vi ikke har gjort i rigtig lang tid. Vi vil trække en sang frem fra skuffen, som vi i vores band ikke har spillet i lang tid. Det er nemlig ikke os selv, der har skrevet den, men nogle sange er så fucking gode, at de må spilles. Og den her, det kan man ikke lade være med at spille, når man står her. Den hedder 8, 6, 6, 0!